forstår ikke, hvorfor man både skal have navnskilt på og tjekkes ved indgang. Jeg forstår ikke, vi rent faktisk har fået det her møde. Altså, vi har ikke forberedt os, og vi har ikke rigtig nogen idé. Altså, hvis ikke de kan stoppe ind ved indgangen, hvad skulle du sige, at man havde navnskilt på? Altså, går der ikke rundt derinde eller hvad? Stop nu med det der. Hvad gør vi, når vi kommer derind? Hvad siger vi bare, at vi har en idé til en sitcom om os to? Ja. Altså, hvis ikke det bliver os, så bliver det sgu da Bubba eller et eller andet. Så man skal finde en eller anden brud til en landmand, og så skal det giftes til første blik. Hvorfor ikke? Men så fører du altså også ordet derinde. Okay. Ja, whatever. Så lad nu være. Thomas og Mathias. Ja. Jeg to. Ja. Nej, hej. Hej. Preben, han er klar. I skal følge med mig. Matador. Det er jo fundamentet, ikke? Der har vi kronjuvelen. Det er jo jeres bedste produktion, ikke? Den er virkelig god, ikke? Så kommer der Borgen, TV-serien Borgen, som falder lidt i samme spor, du ved, fortsætter samme linje, ikke? Og så mangler I bare os sådan set. Hav og Hasse og vores TV-program. Ja. Hey, søster. Men hvad synes du om ideen? Ja, jeg har noteret, at først og fremmest er det en rigtig god idé. Det er sjovt, at jeres sitcom handler om, at I vil lave tv. Det forstår jeg. Og I er også nogle karakterer. Men altså, det er meget mere end det. Det er jo en kæmpe idé. Det er så det, jeg er bange for. At det ikke er. Vi har masser af idéer. Ved du hvad? Allersøst, undskyld, jeg afbryder. Det kan jo ikke bare være en dans med roser, vel? Der bliver nødt til at være nogle udfordringer af en eller anden art. Men hvad nu, hvis vi får afslag på ideen til at starte med? Så vi får afslag? Præcis! Hvis I får afslag, hvad i alverden skal serien så handle om? Hvad? Måske får vi ikke afslag, men vi skal bare ændre på nogle præmisser. Ja, jeg tror, det bliver et afslag, desværre. Men ja, det var rigtig fint at møde jer. Jamen, tak for i dag. Ja, fint. Ja, tak. Det var hyggeligt at møde jer. Sådan nogle idioter.